Så sammen og velkommen til den her video. I dag der sidder vi simpelthen her inde på Hypixel, og jeg er et rimelig fedt topic, synes jeg selv, til den her video. Men ja, det er et par dage siden, jeg har uploadet herinde, eller her fra min YouTube-kanal, og ja, jeg har simpelthen bare ikke lige haft tid, og generelt bare haft, jeg har bare ikke bare lige haft tid til YouTube, men her jeg skal også snart på ferie og i sommerhus, så ja. Der kommer i hvert fald, jeg skal nok komme en masse videoer på et andet tidspunkt. Ja, men det bliver i løbet af sommerferien kommer der i hvert fald en masse videoer. Men ja, tænker bare, at vi hopper ind i første game. Så ja. Taking trips, cause I never tripped on what they said. If you speaking from your heart, naysayers gon' aim for your head. Den her video, der jeg skal simpelthen snakke om, fordi at som I nok kan se på thumbnailet, så var der en YouTuber med 91.000 subscribers, der addede mig til hans, han flatrequestede mig, altså han spurgte, om jeg ville være venner herinde på Hypixel, og der accepterede jeg så hvis jeg lige gør sådan her, F-list 6, så kan I se her, det er simpelthen latency. Så ja, det er ikke, jeg lyver ikke eller noget, det er simpelthen rigtigt. Jeg lyver ikke eller noget, det er simpelthen rigtigt. Så ja, hvis jeg har lidt svært ved at kommentere over det her, så er det fordi, at jeg sidder og spiller det her, ja, der døde vi så. Det er fordi, ja, jeg sidder og spiller det her, imens jeg sidder og forklarer, og det er jeg ikke lige den bedste til. Men ja. Nu tænker jeg nok, men Citro, hvordan kunne, hvorfor spurgte han dig om venner? Hvor kom det lige fra? Og det er der simpelthen også en grund til. Det var måske, altså jeg tror ikke jeg er venner med sådan, det er sikkert ikke fordi, at jeg er sikkert ikke den eneste, men jeg synes det er cool nok at have en med YouTube-rang inde på Hypixel, som er, ja, på ens venneliste. Men han så simpelthen livestreamet her i går. De så lavede sig der var også en anden YouTuber, og ham de så lavede sig et XP-party. Hvis man joiner det party eller sådan noget, så kan man få mega meget XP. Det er også derfor i starten af videoen, så så nok, at jeg allerede var i level 60. Næsten 61. Lad os lige få dræbt ham her. Okay, dem har jeg ikke lige lyst til at lege med. Måske ham her, han er ikke nogen chestplate. Ham kunne jeg måske godt tage. Wow. Eller vi kunne også bare falde ned. Ja, der. Det er ret tidligt om morgenen, så hvis jeg er lidt jeg er generelt bare lidt træt lige nu. Ja, mine undskyldninger. Men ja, han så donerede jeg simpelthen $1 på en stream, og så skrev jeg en besked, som lød, jeg kan ikke lige, jeg tror det var noget med sådan, okay, nu siger jeg det lige på dansk, men det skal også på engelsk, fordi det er nemlig en amerikansk YouTuber, men jeg skrev så, high latency, så var det sådan noget med, at så donerede jeg bare $1, og så skrev jeg, high latency, vil du ikke lige adde mig til din venneliste, fordi det plejer han altid at gøre, hvis man donerer på en stream, så plejer han altid at adde en til hans, ja. Så det er ikke så sådan sjældent igen at have ham, lige specifikt ham, men jeg synes stadig det er meget cool, og nu dør vi, ja, det men ja, det var sådan nogenlunde det, jeg ville, ja, det var det, men ja, jeg har heller ikke fået optaget så meget for tiden, det er rigtig ked af det over, jeg har simpelthen bare ikke haft tiden, og jeg har generelt bare været lidt sløv, men ja, og lige for at tage mig sammen, det der generelt bare med at tage sig sammen til at optage, fordi at jeg har ingen anelse om, hvad jeg skal optage, fordi jeg virkelig sådan, jeg ved ikke, hvad jeg skal optage, så hvis I vil hjælpe mig vildt meget, så må jeg meget gerne skrive noget ned i kommentaren om, hvad I gerne vil se, fordi jeg, altså selvfølgelig gør jeg også det, jeg selv vil, altså, jeg laver YouTube, fordi jeg synes, det selv er sjovt, og så må folk selv bestemme, om de vil se mine videoer. Altså, jeg er jo selvfølgelig ikke ligeglad med mine subscribers, men altså, hvis jeg er ligeglad med haters, fordi de kan sgu hate, hvad de har lyst til, men ja, jeg laver bare egentlig YouTube, fordi jeg synes, det er sjovt, og ja, så må folk se mine videoer, hvis de har lyst. Det skal jeg ikke bestemme, men ja. Jeg vil virkelig gerne lave noget, som I derude gerne vil se.
fordi det har jeg nemlig ikke noget. Fordi, det er meget svært at forklare. Generelt bare, jeg mangler idéer. Jeg aner ikke, hvad jeg skal optage. Altså, jeg vil gerne optage Skywars, fordi det synes jeg er vildt sjovt. Jeg ved bare ikke, hvor god support det giver, og sådan, om I kan lide at se det. Men ja, der kommer nok også snart en New Age video ud. Min grafiker, altså Flix, mig og ham, vi har ikke snakket så meget sammen, så jeg ved ikke lige, hvad han laver her for tiden. Kan vi få blokket ham af? Og vi kunne også selv falde ned i døden, ja. Jeg tænker lige, vi tager et sidste game, og så, ja. Men, ja. Der joiner, okay. Men, ja, jeg tror faktisk, jeg har et billede af, hvor at han spørger mig om venner. Jeg ved ikke lige, om jeg kan finde ud af, for som sagt, jeg er stadig ret ny til det der Sony Vegas Pro, som er mit redigeringsprogram. Det er jeg stadig lidt ny til, så jeg er ikke lige den bedste, men hvis jeg lige kan finde ud af det, så kommer der i hvert fald et billede op på skærmen her. Ja, og nu er det lidt akavet, fordi hvis der ikke gør det, fordi jeg tror ikke, jeg kan finde ud af det, men jeg kan prøve. Men ellers så i hvert fald, så kan I se det på thumbnailet, og I har også set min venliste, så det er ikke bare et jeg har taget fra en anden, eller ja, fra et andet sted. Men ja. Jeg skal lige få afsluttet det her game, og så få afsluttet den her video. Fordi jeg vil gerne optage et par videoer i dag. Ja. Så nede for min Smurf kommer der også snart den video op, hvor jeg ranker op til Eastern. Den skal jeg glæde til. Jeg har faktisk ranket op her for et par dage siden. Jeg har bare ikke lige fået afsluttet videoen helt. Ja. Lad os lige se, om vi kan flække ham her. Sådan. Jeg ved, hvor det sidste er. Øj, så vil level 61. Ja, det er sådan min mods. Hver gang jeg stiger level, så skriver de i min guild chat. Er der egentlig nogen på min guild inden? Nej, jeg er alene. Så vi kan nok ham her. Det var vi gode til. Nej. Okay, han er ikke helt dum ham her, tror jeg. Okay, han går simpelthen derop, så vi vil med. Sådan der. Han er ikke til at spille på. Okay, der var vi lidt for langsomme. Hvis de får den mange ham. Sådan. 2 HP. Det var overhovedet ikke tæt på. Okay, der vandt vi simpelthen. Så det, lol hex. Det er der mange, der siger. Men ja. Det var det for den her video. Jeg vil sige 1000 gange tak fordi du gør med den her video. Smid gerne like og lille subscribe, så vil det i hvert fald gøre mig rigtig glad. Vi er på 78 subscriber, hvis vi stiger stadig vildt hurtigt. Det er jeg vildt glad for. Vi har for generelt bare virkelig god support her på det sidste. Men ja, hvis I virkelig vil hjælpe mig virkelig meget, så please lige skriv en kommentar i kommentarfeltet om hvad I gerne vil se. Fordi jeg er lidt tom på idéer. Jeg aner ikke hvad jeg vil, eller hvad jeg skal optage til jer. Så ja, hvis I vil hjælpe mig helt vildt, så må jeg meget gerne gøre det. Men ja, ellers tænker jeg ikke så meget mere for den her video. Hej hej.